Du lytter til et P1-program. Velkommen til Supertanker. Jeg hedder Carsten Ortmann. Hvilke åndelige radiobølger udsender jeg? Altså ikke gennem radiosendemaster og de, vi til daglig kalder æderen, men inden for mig selv og til de mennesker, der befinder sig i nærheden af mig. De radiobølger, du modtager lige nu, hvor du kan høre min stemme, kan måles. Og de kan modtages og medieres med det rette modtagegrej. I dette tilfælde en radio eller en digital modtager, f.eks. en computer eller en mobiltelefon. Mennesker udsender også signaler i æteren. Men modtagerne af de æterbårne signaler er indtil videre ikke elektriske apparater, som opfanger og laver lyd eller billeder ud af det, vi udsender. Modtagerne af de signaler ligger i os hver især, siger de mennesker, som har fokus på det. Et indre måleapparat, en indre GPS, som vi bare aldrig har lært at bruge ordentligt, fordi vi gennem en 300-400 år har overbevist os selv om, at naturvidenskaben med alle dens objektive registreringer og målinger er væsensforskellig fra åndsvidenskaben, som vi ikke kan måle. Nogle naturvidenskabsfolk vil endda gå så langt som til at sige, at ånd ikke er videnskab, netop fordi vi ikke kan måle den med redskaber og målestokke, som vi alle sammen kender og ikke mindst anerkender. Men hvad nu, hvis videnskab også kan favne det, der ikke er materielt, ikke kan gribes med hånden, fattes med hånden og siden bevidstheden? Favne, gribe, fatte, alle sammen håndmetaforer, som vidner om, hvor meget af vores lid vi sætter til det, vi kan tage fat om og begribe, måle og veje. Men hvad så med alt det andet? Lars Muhl, forfatter, tidligere musiker, og så kalder du dig mystiker. Jeg ved, at der er mennesker, som øjeblikkeligt smider paraden op, når nogen kalder sig mystiker, men altså, frem for alt, velkommen til dig. Tak skal du have. Vil du ikke åbne med at hjælpe de her parader ned igen med en ultrakort forklaring af, hvad der ligger i ordet mystiker for dig? En mystiker er jo netop en, som forsøger at med sig selv som måleapparat at kontakte den lovmæssighed, som ligger ovenover det intellektuelle. Anders Stræby, filosof, idehistoriker og eksistentiel terapeut. Velkommen til dig. Jo, tak. Vi har jo aldrig problemer med at tale om naturvidenskabsfolk. Hvordan forholder det sig i din optik, når det kommer til åndsvidenskabsfolk? Findes de? Ja, det gør de bestemt. Altså, jeg tror, det er ret afgørende, at vi får dem på banen, fordi vi har levet en tid, hvor naturvidenskaben har haft så stor en indflydelse, at vi ligesom er blevet kastet ud i et åndeligt tomrum, og vi har brug for et sprog og nogle erfaringer på det område, som ikke nødvendigvis er forankret i traditionelle religioner. Og det er det, vi skal tale en masse om i den kommende lille times tid. Lars Muhl, udover at forskningsobjekterne er forskellige inden for naturvidenskaben og åndsvidenskaben, hvad er så for dig at se den helt grundlæggende forskel mellem de to, altså naturvidenskab og åndsvidenskab? Jamen det er jo, hvor naturvidenskabsmanden bruger apparater og apparatur uden for sig selv, så bruger åndsvidenskabsmanden og kvinden sig selv som måleapparat. Det vil sige, at man, det er vigtigt at understrege her, at når jeg taler om det her, så er det et forsøg på at løfte sig ud over det intellektuelle niveau. Altså der, hvor man kan sige, at man via nogle meditative og diverse praksiser forsøger at nå nogle højere bevidsthedslag. Og det, som er spændende, og det, som gør, at det netop er målbart og videnskabeligt, er belæg for det her videnskabeligt, det er, at man finder ud af, når man når nogle bestemte bevidsthedslag, så er der nogle lovmæssigheder, som er beskrevet igennem historien, altså i det hermetiske skrifter for eksempel, og i Vedaerne osv. osv., og selv i vores egen Nye Testamente for eksempel, bare for at tage et eksempel. Men altså lovmæssigheder, som er blevet fortrængt af den naturvidenskabens... Ja, man har ikke gjort sig den ulejlighed at sætte sig ned og lave noget sammenligning. Og det er jo virkelig der, hvor sammenlignende religion går ind og får en vigtig plads også, for netop for at belyse, jamen der er nogle lovmæssigheder, når folk, mennesker, som arbejder med de her ting, går ud over det intellektuelle. Nu, når vi sidder her i studiet og taler sammen, Ture, jeg og Anders, så er vi jo på det intellektuelle plan, og sådan skal det være, fordi ellers det er den måde, vi kommunikerer på det her plan. Mm. Men hvis vi skal op og kommunikere med nogle kollektive plan, for eksempel et kollektivt bevidsthedsplan, som bliver beskrevet i Vedaen, hvor man taler om Akasha, og hvor alting, alt det, som vi har, som menneskeheden i virkeligheden har bedrevet, registrerer sig. Altså, hvor man har den tanke, at alt, hvad mennesket gør, alle vores fysiske bevægelser, vores tanker,
og så videre, alt hvad vi siger, det efterlader et mærke i æteren. Og det kræver selvfølgelig, at man begynder at definere, hvad er æteren? for at kunne vide, hvad man taler om. Det er lidt ligesom, når jeg hører folk, der siger, jeg har hørt her ikke så lang tid siden, jeg har hørt tre mennesker sidde og tale om Gud i en radioudsendelse, og det gik op for mig under udsendelsen, at de her tre mennesker sad og taler om tre vidt forskellige ting. Og så kan man ikke have en samtale om noget, fordi i den ene talte i øst, den anden i vest, og den anden et helt tredje sted. Altså man er nødt til at sige, når folk kommer til mig for eksempel og siger, jeg tror ikke på Gud, så siger jeg altid, du bliver nødt til at definere for mig, hvad du mener med Gud, for ellers så ved jeg ikke, hvad det er, du taler om. Mm. Og der skal vi forstå, at Gud er jo bare et ord. Det er jo ikke selve essensen af noget, det er bare et ord. Og hvis vi så lige, vender tilbage til noget af det, jeg sagde i introen her med mennesket som måleinstrument, og den her indre registrering. Altså, samtidig så taler folk om, at vi har en sjette sans for et andet. Når du taler om mennesket som måleinstrument, hvad ligger der så i det? Altså, hvad er det for et modtagerapparat, vi er i besiddelse af? Altså, du kan jo tage noget helt banalt, som jeg har oplevet det mange gange, mennesker, der står til, hvordan er vejret? Hvordan bliver vejret? Jamen altså, man kan stå og kigge ud på, at det regner. Skal vi ikke lige google det? Altså, man har fuldstændig undermineret sin egen tiltro til sin egen fornemmelse. I gamle dage, der var bondemænd, der gik ud og stak en finger op i vejret, og sagde, jamen, det bliver regn på onsdag, ikke? Ja. Og vi får sikkert... Det værker i mit knæ og den slags ting. Alt det der, du ved. Så helt ned på et så lavpraktisk plan, kan du sige, har vi allerede der mistet vores forbindelse til naturen, til elementerne, og derfra så har du så det næste trin, hvor at vi går ud og får fat i æteren, ikke? Du har lært dig, eller måske skal man snart sige, træne dig i at bruge din krop og din ånd, eller bruge dig selv til nogle af de her ting, til at registrere nogle af de her fornemmelser, eller signaler, eller hvad vi vælger at kalde det, af en mand, som ikke lever mere. Han døde i 2007, Carl de Montségur, hed han. Vil du kort beskrive, hvem han var? Jamen, han var jo et menneske, som havde nogle ganske særlige evner. Han kunne se, han kunne diagnostisere mennesker, der boede på den anden side af jorden, for eksempel, og efterfølgende også helbrede dem ofte. Han havde evnen til at gå ind på det æteriske plan, hvor de her oplysninger ligger. Det er nogle, altså i historien, i den åndsvidenskabelige historie, er der en metafor, der hedder livets bog. Og dem, der kan læse i livets bog, der havde adgang til de her oplysninger. Og det var det, han kunne. Altså, at lige det, jeg talte om før, akasha, som betyder æter i det vediske, der ligger de her oplysninger. Og Steiner var inde på det, Rudolf Steiner, han kaldte det The Akashic Records, altså at der er simpelthen en overordnet intelligens, kan du sige, i æteren, som vi er forbundne med. Og hvis vi ikke er klar over det, så har vi jo ikke nogen chance for at komme i forbindelse med det, bevidst i hvert fald. Det er muligt, jeg forestiller mig, at der sidder skeptikere rundt omkring, som vil beskrive det, du fortæller her, som sådan noget hokus pokus og noget, der foregår inde i hovedet på dig. Carsten, jeg vil godt lige sige en ting. Hvis du ser kinesisk første gang, ja, så er det kinesisk, og du aner ikke, hvad det er. Og du ved ikke noget om det, før du sætter dig ned og begynder at lære det sprog. Og sådan er det også med det her. Det er et skjult sprog bag tilværelsen, som ligger og altid har været tilgængeligt for mennesket. Min nyeste bog, Lyset i et menneskes hjerte, er et forsøg på at videregive 11 års erfaringer i det her. Og der står nogle metoder, og enhver kan gå ind og prøve efterprøve dem, og så kan man se, om det virker. Ja. Og hvis det ikke virker, jamen fint. Så. Og der svarer du på det spørgsmål, jeg egentlig ville have stillet, nemlig, hvad svarer du skeptikerne? Og det svar, det fik vi her. Anders Dræby, når du hører, hvad Lars fortæller her, og sætter det ind i din eksistentielle terapeutiske praksis, og med din baggrund i filosofi og idéhistorie, hvad er så dine umiddelbare tanker om de her bevidsthedslag, den her åndsvidenskab, om Carl de Montségur, som Lars fortæller om? Jamen altså, man kan sige, at filosofien har jo også igennem historien påpeget, at der ligesom er noget, der ligger ud over det, vi umiddelbart kan forstå med vores fysiske sanser. Der er et højere bevidsthedsniveau, og det kan man jo kunne følge i filosofiens historie helt tilbage til dens oprindelige. Altså, filosofien var oprindeligt en åndelig praksis også, der forsøgte at hjælpe mennesker med at finde frem til
et mere bevidst og et mere en højere eksistens. Så et menneske, som kaldte Montségur, som Lars har lavet den her film om, der hedder Seeren, baseret på, at han var en seer, der kunne opfange mange af de her signaler, som nogle af os andre måske har lidt sværere ved. Vil han være sådan en lidt sokratisk-agtig personage, eller hvad tænker du om det? Altså, han rækker nok lidt ud over, hvad en filosof oprindeligt i sin oprindelse kan ligesom have adgang til. Og der er det vigtigt, at man tilbage fra filosofiens begyndelse skelner mellem en filosof og en vismand. Altså, filosofen er den, der ligesom ydmygt prøver at finde ud af tingene, hvor vismanden er den, der har indsigten. Og jeg tænker, at Carl de Montesquieu er mere over i en vismand end en filosof som sådan. I Lars Muhls film Seeren, om hans møde med Carl de Montségur, hører vi om stedet Montségur, som Seeren tog navn efter, det vil sige den lille by og bjerget med borgen i de franske Pyrenæer. Borgen var beboet af katarerne, en gruppe franske kættere, som endte deres liv på inkvisitionens bål fra foden af bjerget, som kulmination på det albigensiske korstog i 1244. Katarerne er i bøgerne blevet omtalt som vestlige buddhister, da de var tilhængere af reinkarnation og ikke-vold. Katarerne anså sig selv for at være de sande kristne, som havde baseret deres lære på urkristne, jødiske, gnostiske og islamiske idéer, som på de afgørende punkter adskilte sig fra romerkirken. For eksempel var det daglige brød åndeligt brød hos katarerne, og hos dem kunne både mænd og kvinder blive præster, hvilket ikke lod sig gøre i den romerske kirke. Katarerne hævdede, ifølge Wikipedia, at der i mennesket eksisterede en gnist af guddommeligt lys. Dette lys, eller ånd, var fanget i fordervets rige, identificeret som den materielle verden. Ifølge katarerne blev verden skabt af en mindre guddom, ikke den sande Gud, selvom han lød som om han var den eneste ene Gud. Grundlæggende mente katarerne, at den gud, som de romersk-katolske tilbad, var en svindler, og at hans kirke var en fordærvet vederstyggelighed, gennemsyret af den materielle verdens mangler. Ånden, menneskehedens virkelige indre, var således fanget i den mangelfulde fysiske verden, skabt af en tronraner og styret af hans fordærvede håndlangere. Katarerne vandt udbredelse i Frankrig, og det fik paven Innocens til at sende en munk til Montségur for at prædike kirkens budskab. Den munk blev imidlertid overbevist om det rigtige i katarernes tro og liv, hvilket naturligvis vagte pavens vrede og fik ham til at sende et korstog afsted, som var det, der skulle ende med at tage livet af katarerne. Ifølge legenden skulle katarerne være i besiddelse af den hellige gral, bæret som Jesus drak af ved den sidste nadver, som Josef af Arimathea, manden der var ansvarlig for at begrave Jesus efter korsfæstelsen, skal have brugt til at opsamle Jesu blod, da denne hang på korset. Da inkvisitionens hær lå rundt om borgen, en hær som katarerne opfattede som Lucifers hær, og hvis eneste ønske var at bemægtige sig gralen, da kom en hvid due ned fra himlen, og med sit næb spaltede den bjerget i to. Esclarmonde, grals vogtersken, kastede den kostbare helligdom ned i bjerget, som lukkede sig igen, og dermed blev gralen reddet. Kort efter trængte hæren ind i borgen, og fulde af vrede brændte de alle deres tilfangetagne på et bål neden for klipperne. Legenden fortæller, at 205 katarer, mænd, kvinder og børn, frivilligt gik på bålet. Ifølge samme legende lovede de inden da at vende tilbage efter 700 år, det vil sige midt i det 20. århundrede i 1944. Lars Muhl, forfatter og mystiker og elev, kan man kalde det, af Carl de Montségur, som var en dansk mand med særlige evner til at se mennesker, og som boede i Montségur for foden af det her bjerg, som vi lige har hørt om. Hvad var det, Carl de Montségur kunne se, og hvad var det, han, hvad skal man sige, hjalp dig med i din læreproces hos ham? Altså, for det første, da jeg mødte ham, så var jeg jo selv et på mange måder gennemstuderet individ, som aldrig havde praktiseret. Og så møder jeg den her mand, som aldrig har læst noget videre, men som udelukkende har praktiseret. Og det var egentlig det, der var det helt store vendepunkt for mig. At det, at man ikke bare læser om nogle fakulteter, men man begynder selv at prøve at praktisere dem og få dem åbent op til. Og det han gjorde, det var jo simpelthen, at han, fandt jeg ud af, havde mulighed for at forbinde sig med det æteriske akashic
record, som vi talte om før, og få nogle oplysninger, som ligger der. Og det vil sige, at du kunne give ham navnet på en hvilken som helst person, og så ville han kunne gå ind og finde nogle oplysninger. Og det har jeg oplevet jo igennem de 7-8 år, jeg var hos ham, dagligt, hvordan han gik ud og fik oplysninger på mennesker, han aldrig havde mødt eller hørt om, bare ved at få deres navn og deres placering, hvor de nu boede. Så det var det, han kunne. Og han havde mulighed for at gå ind og også at få oplysninger om for eksempel historiske personer, som han ellers ikke vidste noget om. Og hvad er hans, om man så må sige, forbindelse til det her Mons Aigur, det her bjerg, og den her borg med den her gruppe af mennesker, som kalder sig Katarerne, og den hellige gral, som pludselig også er en del af et større spil eller en kamp med Romerkirken? Altså, han har jo altid haft de her evner og fungeret i mange, mange år i Europa som naturlæge, som du vil sige. Og da jeg mødte ham, der var det cirka 2 år efter, at han var gået ind i den sidste fase af sit liv, hvor han var seer. Det vil sige, at han forsøgte at kommunikere med nogle kollektive, nogle større billeder, som havde noget med hele menneskeheden at gøre, ikke kun et enkelt menneske, som nu var sygt og skulle have brug for hjælp. Så han prøvede at gå ind i nogle kollektive ting, som Jung jo også har beskrevet, er tilgængelige. Psykoanalytikeren, Carl Jung. Og Rudolf Steiner for eksempel også, som biskop. Og folk som Martinus, som jeg tror, vi skal tale om også, han havde jo fået sådan en åbenbaring. Og forskellen på Martinus og Kalle, det var, at Kalle, han havde hele tiden adgang til det her felt, hvor andre folk måske får en åbenbaring, og det vil eller omgør hele deres liv. Ikke? Hvis vi så på en eller anden måde prøver at trække det ind under eller ind ved siden af den her naturvidenskabelige paraply, ja, som vi lavede ud med og tale om. Hvad er det så for en, hvad skal man sige, type af registrering, eller hvad er det for en type af videnskab, som Kalle de Mons Aigur og du og ligesindede, hvad skal man sige, praktiserer på videnskabelig plan, altså ja, det her måle-veje-regime? Det er der sådan ting inde på. Altså ligesom Ludwig Wittgenstein sagde, at vores virkelighed er nøjagtigt lige så stor, som vores sprog er i stand til at beskrive den. Altså det, der jo her er, det er, hvordan, har du et sprog, der kan beskrive det, du ser, og de der oplysninger, du får. Og det kan være udfordringen, og det er mystikernes opgave at sætte sprog på noget, som måske er svært at sætte sprog på, eller ord på. Men det kan, hvad skal man sige, registreres objektivt, om man så må sige. Det er ikke bare noget subjektiv fornemmelse. Jamen, det vil det være i lang tid, mens man prøver at finde sin vej i det her. Indtil man støder på, at der er en lovmæssighed, som jeg fortæller, at, som løber igennem det hele. For eksempel kan jeg sige dig, at han ville ikke kalde, havde meget svært ved at gå ud og få nogle oplysninger på noget, hvor han havde nogle issues. For eksempel, han var meget stor modstander af Romerkirken, og han kunne ikke få nogle informationer om Jesus, fordi han personligt havde nogle problemer med det. Så han var nødt til at løfte sig ud over sine egne begrænsninger. Og det, hvis han ikke var det, så kunne han ikke få nogle rene svar på det, han søgte svar på. Så igen, det her det handler om at komme op i et felt, som egentlig er ud over det personlige, hvor man må tilsidesætte sig selv på mange måder for at få et rent svar på tingene, som ikke er farvet af personligheden. Og når vi taler om medier, og det her er egentlig ikke noget med mediumship at gøre, men medier, alle de oplysninger, et medie får ned, er jo farvet af det mediets personlighed og gøren og laden. Og det skal man huske på. Seer, når man går ind i det aspekt, jeg kalder seer-aspektet, så prøver man at løfte sig ud over det personlige, hvor man må tilsidesætte af sig selv fuldstændig og komme op i et, fordi vi i os bærer nøjagtigt den essens, som vi allerede kontakter. Jeg ved, det lyder lidt flippet lige nu, men altså når Jesus for eksempel, eller Yeshua, siger til os, husk, himmeriget er inden i jer. Himmeriget hedder Malkuta Deshemaya på det sprog, som Jesus talte. Og det indeholder et ord, aramæisk. Aramæisk, ja. Og det indeholder et rodeord, der hedder shem. Og det shem, det er det billede, kunne du sige, som når vi læser i Gamle Testamente, mennesket blev født i Guds billede. Hvordan skal vi forstå det? Det er en metafor for det
hovedord, shem, det er også det, som Jesus eller Yeshua siger, I må ikke sætte jeres shem eller jeres lys under en skæppe. Så det er vores forbindelsesled. Vi har allerede en modtagerens sender i os, når vi nu taler om det her med at kontakte æteren. Og det er igennem det himmerige, kunne du sige, at vi også på et dybere plan har forbindelse til hinanden, fordi du har et himmerige, Anders har et himmerige, alle har et himmerige i sig. Og det er den sender, vi taler om, som Malkuta Deshem Aya. Aya, det betyder, er for evigt. Så det er et aspekt i os, som simpelthen har med sjælen at gøre. Men vil du prøve, fordi det lyder for mig, og jeg forestiller mig, at der også sidder, det her, det lyder lidt af religion. Altså nu har vi graden og Jesus, hvad er forskellen på det, du siger, og så de religioner, vi kender altså, til? Altså det, der er grundlæggende er galt med religioner, det er de mennesker, der er sat til at administrere det igennem tiderne. For religion er der ikke noget galt med. Det er bare os, der fuldstændig har misforstået, hvad det er, det handler om. Altså en jødisk filosof allerede for 2000 år siden, Philon i Alexandrias har skrevet et essay i sine samlede værker, at vi må ikke læse Bibelen bogstaveligt. Og her taler vi hele Bibelen, eller ja, det er selvfølgelig en Toraen. Ja, så Mosebøgerne, ikke? 2000 år siden, så er vi før det nye testamente. Netop. Ja. Og at det er metaforer, som vil fortælle mennesket noget om dets muligheder. Og det er lige nøjagtigt det her, vi taler om. Han beskrev også nogle af de mysterietraditioner, der var i Alexandria, for eksempel terapeuterne, som er uhyre spændende i forhold til det emne, vi står og taler om. Og det er klart, det her, vores tid er slet ikke til at gå dybere ind i det. Men det er noget af det, jeg har beskæftiget mig med utrolig meget. Ikke? A i anden gang B i anden er lige med C i anden. Det er sådan en sætning, som mange formentlig kan huske fra matematiktimerne i 9. klasse og fremefter. Pythagoras' læresætning. En af de absolut vigtigste matematiske læresætninger overhovedet. Hvad færre nok er klar over, er, at Pythagoras ikke bare er ophavsmand til den sætning, men også til ordet filosofi, og at han opfatter matematikken som en afgørende del af en eksistentiel og spirituel livsfilosofi. Født og opvokset på øen Samos, og i en alder af 18 indledte Pythagoras, hvad der endte med at blive en 38 år lang dannelsesrejse. En af de første, han mødte på den rejse, var Thales af Milet, en af antikkens syv vise, som nogle supertankerlyttere muligvis kan huske fra udsendelsen om vand tilbage fra april 2018. Thales mente nemlig, at vand er den guddommelige kilde til alt liv, og at verden derigennem er fyldt med guddommelig kraft. Ifølge Thales er det guddommelige altså ikke en flok overnaturlige olympiske væsener, men en iboende kraft i universet, herunder altså også mennesket. At vand er forudsætning for alt liv, er jo på ingen måde ukendt heller for det moderne menneske, der i dag ved, at enhver forudsætning for liv, som vi kender det, er netop vand. For Thales handler det imidlertid i lige så høj grad om at leve livet på en spirituel måde i overensstemmelse med universets kræfter. Da Pythagoras ikke kunne lære mere af Thales, drog han på Thales' anbefaling videre til Egypten, hvor han blev i 22 år og tilegnede sig egyptisk visdom, som ofte bliver fremhævet som den ældste af verdens store visdomstraditioner. Han stiftede bekendtskab med jødisk mystik og kom til Babylon, hvor han lærte babylonsk visdom at kende. Derudover findes der også beretninger om, at Pythagoras nåede helt til Indien og studerede enten hinduisme eller buddhisme. Og det er på disse mange rejser, at Pythagoras angiveligt begyndte at omtale sig selv som filosof. Indtil da havde det været almindeligt at bruge betegnelsen vismand om mennesker, der havde opnået stor indsigt i livet og verden, men Pythagoras opfattede snart sig selv som en mere ydmyg visdomselsker, udtrykt med en sammensætning af ordene philo, kærlighed, og sophia, visdom. Efter sin lange rejse slog Pythagoras sig ned i Grækenland og siden Italien, hvor han underviste i filosofien som spirituel og åndelig praksis. En praksis, der kan bruges til åndelig renselse med henblik på menneskets forening med det guddommelige. Pythagoras søgte sindets frigørelse fra dets egne begrænsninger og dermed åndelig opvågning. Du lytter til Supertanker på P1, som i dag kredser om krydset mellem naturvidenskab og åndsvidenskab, er nogen kaldet mysticisme, ud fra en tanke om, at vores sjæl eller vores ånd kan registreres og udforskes på samme måde, som naturvidenskaben udforsker naturen og dens mange komponenter. Det handler bare om, at vi skal udvikle og ikke mindst optræne de måleinstrumenter eller modtagere af diverse signaler, som vi alle sammen er udstyret med, men som er trængt i baggrunden af naturvidenskaben, og som vi altså ikke motionerer og opdyrker jævnligt.
Og til at fortælle os om det her, både ud fra en personlig erfaring og om lidt ud fra en filosofisk og idehistorisk perspektiv, har jeg besøg af forfatter og mystiker, tidligere musiker Lars Muhl, og af eksistentiel terapeut, filosof og idehistoriker Anders Dræby. Jeg hedder Carsten Nordmann, og jeg er jeres vært og medstuderende. Og Anders Dræby, nu skal vi bevæge os lidt ind på dit felt, og lad os prøve at lægge ud med en idehistorisk skelnen mellem åndsvidenskab og naturvidenskab. Hvordan ser sådan en skelnen ud? Ja, altså man kan sige, at hvis vi går tilbage til filosofer som Pythagoras, så var der jo på den måde ikke nogen skelnen, fordi for ham var det åndelige og det naturlige to sider af samme sag. Men den skelnen, vi har det med at drage mellem ånds- og naturvidenskab, den har sin begyndelse i middelalderen med Thomas Aquinas, som skelner mellem teologi og filosofi, som beskæftiger sig med henholdsvis det åndelige og det naturlige. Og den skelnen, den bliver udvidet med den naturvidenskabelige revolution fra 1500-tallet, hvor man begynder at skelne mellem det åndelige og så den naturlige verden, materielle verden, som man kan beskrive ved hjælp af observationer og eksperimenter. Men der er stadigvæk en tæt forbindelse mellem ånd og natur på det tidspunkt, og det viser sig blandt andet ved, at Nikolaj Kopernikus, som igangsætter den naturvidenskabelige revolution i 1543, han beskriver det moderne verdensbillede, og han gør det på en måde, hvor han siger, at det er Gud, der har skabt de her naturlovmæssigheder, som man kan beskrive videnskabeligt, og Gud har skrevet naturens love med matematikken som alfabet. Og det vil sige, at det hele den naturvidenskabelige revolution er båret af en forestilling om, at der findes et eller andet guddommeligt eller åndeligt bagved det naturlige. Og den skelnen bliver sådan set fortsat hele vejen igennem oplysningstiden, hvor man så at sige placerer mennesket i en dobbeltrolle mellem ånd og natur. Det finder vi blandt andet hos Kant, som siger, at mennesket er både ånd og natur. Men samtidig fører den her naturvidenskabelige revolution også til en begyndende konflikt imellem den romersk-katolske kirke og naturvidenskaben. Og det er det, vi kalder oplysningsfilosofien, at de her naturvidenskabsmænd, de begynder at forsvare en tanke om, at mennesket ved hjælp af sin fornuft skal udrydde overtro og religiøse dogmer, men altså ikke skille sig af med det åndelige. Ja, det er sådan et rationalisme-paradigme, der vinder indpas der. Ja, og så med den moderne tidsalders med overgang til 1800-tallet, sker der også det, at mennesker for alvor begynder at placere sig selv i centrum af verden. Og det betyder også, at åndsbegrebet ligesom undergår en forandring. Man begynder med Hegel og frem at forstå det åndelige som noget, der har noget med menneskets kulturelle frembringelser at gøre. Og i midten af 1800-tallet, der definerer den tyske filosof Wilhelm Dilthey åndsvidenskab som videnskaben om menneskets kulturelle frembringelser. Altså, det har ikke længere noget at gøre med noget, der rækker ud over det menneskelige. Så det er menneskeskabte artefakter dybest set, der bliver en del af åndsvidenskaben, og ikke den ånd, som ligger der, hvor vi har hørt Lars beskrive det, for eksempel. Ja, altså det er det, vi i moderne tid kalder humaniora og samfundsvidenskab. Og ja. Så sker der så en anden bevægelse også, og det er med blandt andet positivismen, som siger, at man skal slet ikke skelne mellem forskellige typer af videnskab. Der er kun én form for videnskab, og det er den, der tager udgangspunkt i de fysiske sanser. Og det, som ikke kan verificeres ved hjælp af de fysiske sanser, det er ikke virkeligt. Det har ikke nogen værdi. Og det fører grundlæggende til, at hele det område, vi kalder det åndelige, eller som Lars kalder det åndelige, det bliver fortrængt. Altså, det bliver nedvurderet. Det har ikke nogen betydning. Men der kommer så en modbevægelse, blandt andet fra Danmark med Søren Kierkegaard, hvor han ligesom prøver at sige, at det åndelige bliver nødt til at have en betydning. Og det åndelige er både noget, der har med mennesket at gøre, men også det, der rækker ud over mennesket. Og så har der netop, nu nævner du Kierkegaard, en dansk tænker, som mange mennesker ikke kender, eller som ikke mange kender, i hvert fald ikke på samme niveau, som vi for eksempel kender Kierkegaard eller Løgstrup, altså inden for danske filosofiverden. Martinus, Lars var inde på ham fra et øjeblik siden. Vil du fortælle, hvem han er? Og hvad han, hvad skal man sige, bringer til festen i den her sammenhæng? Hvad han kan hjælpe os med? Ja, altså for det første er Martinus en af flere personer med Rudolf Steiner og teosofien også, der forsøger at give en helt anden betydning til åndsvidenskabet i det 20. århundrede. Nemlig, at der er noget åndeligt, der rækker ud over det, vi overhovedet kan registrere med vores fysiske sanser. Og Martinus
grundlægger en retning inden for det, man kunne kalde åndsvidenskab, som påpeger, at det åndelige er noget, som vi kan gøre til genstand for videnskab på samme måde som den materielle natur. Men en anden form for videnskab, nemlig ikke en videnskab, der handler om det, som vi kan, det materielle, som vi kan måle og veje, men det, som vi har adgang til igennem vores intuitive erkendelse af verden. Lars, hvilken rolle spiller Martinus i dine studier og din lærdom eller lære? Jamen, altså, det er jo mange, mange år siden, jeg læste Martinus, men det, der ligger til grundlag for Martinus, er jo en åbenbaring, han har. Han er jo en fuldstændig ikke litterær og ubelæst person, som lige pludselig får en åbenbaring, som gør, at han lige pludselig har et verdensbillede, som han beskriver i 1000 sider. Ikke? Altså et kæmpe værk, som er, jeg vil ikke sige, det er vildt spændende at læse, det er meget miniatøst, går han frem, men det er tankevækkende, at han kan frembringe sådan et helhedssyn, uden at have nogen baggrund, ud over den åbenbaring. Og det er det, jeg synes, der har været spændende. Mm. Martinus døde i 1980. Han er altså sådan, hvad skal man sige, relativt nutidig, hvis man kunne kalde det. Anders, hvad vil du give som, hvad skal man sige, forklaring eller beskrivelse af, at han ikke er mere kendt i blandt andet universitetsfilosofien og andre grene af filosofien, som vi kender den i dag? Jamen, det er hele arven for oplysningstiden. Altså, at man ligesom har forestillet sig, at videnskab var noget, der skulle fortrænge det, som man ikke umiddelbart kunne registrere og måle og veje. Og den gælder også inden for humaniora og samfundsvidenskab i dag. Og det vil sige, at man har en vis berøringsangst over for at beskæftige sig med åndelige fænomener, altså noget, der sådan rækker ud over det, som den empiriske videnskab umiddelbart, eller naturvidenskaben umiddelbart kan registrere. Lars? Ja, i den her forbindelse, der synes jeg, det kunne også være spændende lige at få det tilbage i vores tid også, fordi en mand som Einstein, som jo blev taget til indsigt for rigtig mange ting, på et tidspunkt, hvor han var på det højeste af sin karriere, altså hvor han blev nærmest betragtet som en halvgud i den vestlige verden, der udtaler han, hele verden bøjer sig for mig, men jeg bøjer mig for mesteren Peter Dønov. Og så tænker man, Peter Dønov, hvem pokker det? Ja, det var en bulgarsk mystiker, som praktiserede bøn, meditation, rituelle sange osv. osv. Og jeg synes, det var det er jo en modig udmelding fra en mand som Einstein, som jo i den grad er blevet identificeret med det at have... Naturvidenskaben par excellence, ja. Og så og fremføre sådan og pege på et menneske som ham. Så han har jo også, Einstein har jo også, ser man jo i hvert fald igennem hans senere udtalelser, har erkendt, at det metafysiske bliver nødt til at spille en rolle, hvis vi skal overhovedet kunne løse nogle af de problemer, vi står i. Og der mener jeg altså også at være stødt på, at adskillige, hvad skal man sige, at de højt kanoniserede og prisbelønede naturvidenskabsfolk, herunder blandt andre Stephen Hawking, har talt om, at de altid støder på et eller andet punkt, hvor de ikke længere med den, hvad skal man sige, fysiske viden, de ligger inde med, kan forklare visse fænomener. Helt klart. Ja. Det kan man jo se. Også vores egen bor har jo også givet udtryk for noget af det samme. Ikke? Ja. Anders, nu var vi i gang med at, om man så må sige, beskylde fagfilosofien og universitetsfilosofien for på en eller anden måde at trænge de her tanker ud på et tidsspor. Men en mand som Martin Heidegger har jo været inde på nogle ting, som muligvis kan samle nogle af de her skilte spor igen. Hvad er det, Heidegger kan hjælpe os med her? Jamen, Heidegger, han påpegede, at vores moderne teknologiske livssyn, det lige så stille og roligt fører til, at vi får en mere og mere indskrænket virkelighedsforståelse, at vi mister sansen for det, vi ikke kan måle og veje og effektivisere. Og ifølge Heidegger vil det føre til muligvis vores egen undergang, fordi vi tror, vi kan kontrollere og styre alting. Og i 1976, lige umiddelbart inden Heidegger dør, så laver han et interview til det tyske nyhedsmagasin Der Spiegel, hvor han siger, at det eneste, der kan redde mennesket fra undergangen, det er tilsynekomsten af en ny Gud. Altså nu er nok en Gott kann uns retten. Hvis vi ikke kan genåbne os for den åndelige dimension og for forestillingen om, at der er noget, der er større end os, så vil vi ødelægge os selv. Og det er jo det, vi er også i gang med at se nu med miljøet og klimaet, der bliver
ødelagt omkring os. Men hvis vi så, hvad skal man sige, vender tilbage til oplysningstidens opgør med det religiøse, så er der så her en sådan en skelnen mellem religion og åndelighed eller spiritualitet, eller jeg ved ikke hvordan åndelighed og spiritualitet, kan vi ligesom sige at det er det samme, eller det ved jeg ikke, det er definitionen. Nej, men Anders, hvis altså den her åndelighed som ryger ud med badevandet, da man gør op med religion, altså hvad er det der sker i det her? Oplysningsfilosofien og moderne naturvidenskab gør op med religionen, men kommer jo til at smide det åndelige med ud der også, ikke, altså fordi det religiøse er, som Jung også siger, det er en menneskeskabt institution, som har til formål at binde mennesket til et eller andet højere. Men forestillingen om, at mennesket også har en dybere og en større bevidsthed, den ryger ligesom ud, at der er noget, vi ikke kan måle og veje. Og det er blandt andet spørgsmål om, også om livsmening. Det er jo også noget, der ikke kan måles og vejes. Og Jungs pointe er, at vi med opgøret med religionen ligesom mister kontakten med det åndelige, og det fører til, at vi ender med fødderne solidt plantet ud i den blå luft, og derfor har vi brug for at genetablere en kontakt med det åndelige. Jamen, jeg har bare lyst til lige, fordi da vi talte i telefon sammen inden udsendelsen her, Anders, der havde du nogle, synes jeg, meget, meget fine eksempler på netop nogle af de der, hvad skal man sige, åndelige aspekter af vores liv, som vi ikke nødvendigvis kan måle og veje og sætte på formel eller i Excel-ark, men som vi ikke er i tvivl om, at vi mærker, altså det er fænomener som frihed og kærlighed og den slags ting. Ja, altså alt det, som Kant også kalder det, som har indre værdier for os, altså kærligheden, friheden, livsmeningen, de her dimensioner er jo også åndelige eller eksistentielle erfaringer, som vi ikke kan måle og veje, men de færreste af os vil jo for det første sige, at de ikke eksisterer, og for det andet er vi også klar over, at det måske er det, der har det største betydning for os i vores liv. Lars? Ja, altså, jeg synes, det, der er vigtigt i den her samtale, og som er vigtigt for vores samtid, det mener jeg, og det er i hvert fald min erfaring, at der er en lovmæssighed i det her, altså inde i det her aspekt, som, altså, når folk de siger, hvordan kan der være en gud, for eksempel, når folk de dør i Afrika og alt det der, jamen, altså, grunden til, at tingene ser ud, som det er, det er på grund af de valg, vi har foretaget os. Det er mennesket, der har foretaget nogle valg. Og så længe vi bliver ved med at indskrænke os, så bliver de der valg, vi foretager, mere og mere forudsigelige. Og som Anders jo netop har været inde på, som Heidegger også siger, så bliver resultatet også meget forudsigeligt. Så hvornår finder vi mod til at gå op og få fat i det, som den her udsendelse jo hedder, supertanker, kunne man sige, hvor vi begynder at løfte os ud over vores egne begrænsninger. Ha' mod til at se, jamen vi er fuldkomne, men hvorfor udfolder vi ikke hele potentialet? Og det er det, jeg synes, det er det, som jeg ser som mit arbejde i hvert fald, at prøve at videregive nogle erfaringer, og så kan folk selv efterprøve dem, men som arbejder ind i det felt der. Hmm. Og det er der jo mange mennesker der i efterhånden, der arbejder på denne her måde rundt omkring i verden, med forskellige forudsætninger selvfølgelig. Noget af det, som vi taler om her, klinger jo på rigtig mange måder sammen med noget af det, vi tidligere, eller ofte bliver kaldt sådan i folkemåne, den østens mystik og østens åndelighed og spiritualitet, altså Indien og Kina og den slags. Mm-hmm. Og nu markerer du, Lars, fordi det har du noget at sige om. Ja, ja, men det er fordi, at det er altså meget vigtigt for mig, fordi det er det, jeg har arbejdet med nu i mere end 30 år. Det er altså, at jeg er ikke på nogen måde det, som du vil kalde fundamentalistisk religiøs, eller noget som helst. Jeg er opvokset i et ikke-kristent hjem, eller et kulturkristent hjem. Jeg har ikke. Men mine erfaringer og mine studier ind i det aramæiske sprog, og igennem det sprog at læse for eksempel Nyt Testamente, så er det mit håb, at vi virkelig genoptager der, hvor smukt og vigtigt et skrift er. Fordi det, der er vigtigt, det knytter an til den lovmæssighed, jeg talte om før. Der er en etik inde i det her, som man ikke kan gå ud over. Hvis man går ud over den, jamen, så får vi de resultater, som vi ser i dag. Altså det, vi kalder en universel etik. Ja. Og det har du også skrevet om i din bog, Livskunsten, Anders. Hvad ligger der for dig i det begreb, universel etik? Jamen altså, jeg mener, hvis man går ind i kernen af alle de forskellige religioner og filosofier, og blandt andet det nye testamente, så vil man finde, at der er en grundlæggende idé om, at mennesket skal følge sit hjerte, mennesket skal følge lyset i livet. Og
Og det tror jeg er ret afgørende for os, at vi ligesom peger os hen i den retning. Her i P1 er der supertanker. Jeg håber, at de løfter sig derop, hvor Lars Muhl har opfordret til, at vi kommer helt op over det almindelige intellektuelle plan, altså supertankerne. Jeg hedder Carsten Nordmann. Jeg har fornøjelsen af at tale med to begavede mennesker, nemlig Lars Muhl, forfatter og åndsvidenskabsmand, og Anders Dræby, filosof, idéhistoriker og eksistentiel terapeut. Og vi taler altså om åndsvidenskaben og vores tiltro til den, og det punkt, hvor den måske eller måske ikke mødes med krydser naturvidenskaben, altså der, hvor vi søger ind til at kunne registrere, hvad det er for nogle åndsfænomener, vi mærker eller registrerer på en eller anden måde rundt om os. Og Lars, hvis du skal give en eller anden form for status på, hvor accepten af denne her åndsvidenskab, sådan som du beskriver den i hvert fald, befinder sig i det. Altså, hvilken udbrydelse og anerkendelse møder du, når du kommer rundt? Altså, i Danmark er det meget tankevækkende, at der er det svært at få øje på. Jeg mødte en kvindelig naturvidenskabsmand, kvinde, ved en radioudsendelse i 24/7, som overhørte noget af det, jeg stod og talte med verden om, og hun sagde, der findes ikke noget som åndsvidenskab. Den findes ikke. Den eksisterer ikke. Og det var, hvad svarede du hende? Jamen, jeg sagde, det kan man jo ikke bare komme og sige. Altså, der må jo være belæg for sådan en udtalelse. Det var så det, der startede en længere samtale. Men det er meget betegnende, at det er egentlig den holdning, man har her i Danmark, hvor det forholder sig anderledes mange andre steder. Altså, jeg samarbejder med folk på Princeton University eller i Oxford omkring nogle af de her emner. Folk, som også henvender sig til mig for at få noget at vide omkring det armeiske, for eksempel. Og hvilke fagligheder, om man så må sige, repræsenterer de? Altså, hvad er jamen, nogle fælder, det er jo religionvidenskab, for eksempel Elaine Pagels fra Princeton, som har skrevet om gnostikerne og Nakamati-skrifterne osv., som er meget optaget også af det armeiske, men ikke, det er ikke noget, som er hendes hovedfelt. Og der bruger hun samtidig mig som med et input, ikke? Mm. Anders, hvordan ser du det? Hvordan er, hvad skal man sige, den gængse accept af, at der er mere mellem himmel og jord, end vores, hvad skal man sige, kendte måleredskaber kan registrere? Jamen, jeg tror, den bliver mere og mere udbredt blandt almindelige mennesker, men jeg tror også, at inden for universitetet vil det komme til at tage tid, i hvert fald inden for de danske universiteter, før den tankegang for alvor vender frem, men den kommer lige så stille og roligt, og det vil ske på et tidspunkt. Ja, hvad hedder det? Sådan en som Elaine Pagels, hun siger, at det er fra lægmænd og kvinder, at nye gennembrud tit og ofte kommer, fordi de ikke har noget at miste. Og så kommer det så hen ad vejen ind i det akademiske miljø. Men hvis vi skal prøve at gribe fat i nogle af de der naturvidenskabelige paradigmer, hvor man går ind og siger, at vi er nødt til at forske ind i et givet emne eller et givet problemstilling, som vi har liggende foran os. Hvordan foregår forskningen ind i hvad skal man sige, de her åndsvidenskabelige overvejelser, så, sådan, som du har oplevet? Jamen, det er jo netop, hvis der er nogen af de, der arbejder med det her, som gør sig den ulejlighed at prøve at skrive noget ned omkring det, og det er så det er mit forfatterskab, jeg prøver på via det, og give det her et sprog, altså hvad er det for nogle oplevelser, hvad er det for nogle erfaringer, jeg gør mig, og efter et stykke tid, når tingene har bundfældet sig, og så prøve at lave en syntese af det, og det er for eksempel min nyeste bog, Lys i dit menneskes hjerte, et forsøg på. Mm. Og Anders, du sidder så som eksistentiel terapeut og prøver at faktisk, hvis jeg har forstået det rigtigt, at trække nogle af de her overvejelser ind i, hvad skal man sige, en terapeutisk praksis. Hvordan gør du det, om man så må sige? Jamen, dels så møder jeg jo i stigende grad mennesker, som har det, som man kunne kalde åndelige problemer. Altså, de problemer, de kommer og præsenterer hos mig som terapeut, det er ikke nødvendigvis noget, man kan sige er psykiske forstyrrelser, kropslige forstyrrelser, men det handler grundlæggende set om, hvem de er. Hvad er det for en verden, de lever i? Hvad er det, der er meningen med det hele? Det er der i stigende grad mennesker, der begynder at stille spørgsmålstegn ved, og det giver altså en fortvivlelse, hvis man ikke kan finde svar på de spørgsmål. Men handler det så om ligesom at på en eller anden måde formidle en accept af, at der ikke nødvendigvis er et svar, eller? Det handler ofte om at hjælpe folk med at åbne sig for den åndelige dimension, som de for det meste har båret rundt på, men aldrig har givet nogen plads til. Anders, må jeg spørge noget? Bruger du sådan en praksis, altså, hvor man faktisk laver nogle ting, altså for eksempel bøn eller meditation, eller hvad det nu kan være?
Er der en bestemt praksis, du... Der er ikke en bestemt praksis, fordi jeg prøver meget at hjælpe det enkelte menneske med at finde frem til de åndelige erfaringer, de allerede har. Så det vil sige, hvis de, hvis de har brugt bøn og meditation, så kan det være, så kan det handle om at hjælpe dem med at udvide den del af deres liv og ligesom acceptere den. Okay. Så det vil sige i virkeligheden på mange måder, ligesom Sokrates gjorde i oldtidens Athen, gå rundt og ligesom fremkalde viden, som hans elever, eller hvad vi nu skal kalde det, i virkeligheden havde i forvejen. Ja, det kan man sige. Det er Supertanker på B1 med Lars Muhl, Anders Dræby og Carsten Ortmann, og vi er nået til det sted i programmet, hvor vi skal høre lidt om, hvad gæsterne her i dag i Supertanker ellers er optaget af, når det ikke lige nødvendigvis handler om det esoteriske, eller måske det eteriske. Og Anders, du har taget en tanke med, som handler om nogle ting, der foregår i Canada. Der er noget med nogle signaler fra rummet, og så er der noget med efterdødshjerneaktiviteter. Det lyder lidt som en cocktail af nogle meget forskellige parametre, men det giver mening, når du fortæller om det. Ja, men det er to videnskabelige opdagelser fra Canada, som umiddelbart ikke har noget med hinanden at gøre, men som alligevel har. Og det ene, det er noget, der var i medierne her i den sidste uge, at man nu igen i Canada har registreret radiosignaler fra rummen. Og vi ved jo ikke, hvad det er. Men der er noget, der tyder på, at vi på et eller andet tidspunkt inden for en overskuelig fremtid vil opdage, at der er intelligent liv andre steder i rummet. Det andet, det er... Og overskuelig, er der nogen, der har tør sætte tid på det? Ja, altså videnskabsmænd siger mellem 10 og 20 år. Okay. Altså det bliver inden for min levetid i hvert fald. Ja. Det andet, det er et helt andet forskerteam, kanadisk forskerteam, som i 2017 opdagede, at man kunne registrere bevidsthedsaktivitet blandt folk op til 10 minutter efter de var hjertedøde. Og det som den her opdagelse, videnskabelig opdagelse peger frem imod, det er jo en eller anden form for erkendelse af, at bevidstheden fortsætter efter døden. Og de her to tilsyneladende meget forskellige videnskabelige opdagelser, de kommer til at pege ud over den naturvidenskaben selv. Og de kommer til at ændre hele vores måde at opfatte os selv og den verden, vi lever i på. Fordi vi har de sidste 200 år forstået verden som noget, der havde sit udgangspunkt i menneskets erkendelse og viden. Vi har forstået os selv som centrum i verden, og vi har forstået os selv som væsener, der levede i en materiel verden. Og de her to videnskabelige opdagelser, de vil føre til, tror jeg, at vi vil opdage, at der er noget, der rækker for alvor rækker ud over den materielle tilværelse, og at vi absolut ikke er centrum i verden. Vi bliver nødt til at revidere hele vores forståelse af universet og den placering, vi har i det. Men altså den her registrering af hjerneaktivitet i op til 10 minutter efter, at hjertet er holdt op med at slå. Jeg står og kommer i tanker om noget af det, folk har beskrevet som nærdødsoplevelser, altså hvor de, hvad skal man sige, biologisk set har været døde, men er vågnet op igen og netop kan beskrive en oplevelse af, hvordan det var at dø og at være død. Og man kan sige, hvis de har 10 minutter til det, inden de så ligesom snapper tilbage til livet, så kunne man forestille sig, at det er det, der er på spil, altså at hjernen ligesom toner ud i den her tidsperiode, eller hvad? Ja, altså det ved vi jo ikke på nuværende tidspunkt, men altså vi når længere og længere frem til en forståelse af, at bevidstheden i hvert fald ikke slukkes i det øjeblik, hjertet går i stå. Mm. Og den gradvise erkendelse vil jo begynde efterhånden at pege ud over det, som vi kan måle og registrere. Ja. Lars, du markerer. Jeg kan lige tilføje, at der var en amerikansk neurokirurg, som fik en meget en eller anden form for infektion på hjernen og blev erklæret hjernedød. Men på trods af, at han var erklæret hjernedød, så kunne han bagefter have en bevidsthed om noget, der var foregået, altså en nærdødsoplevelse, som var ret omfangsrig. Bare lige fordi det hænger jo sammen med det. Altså han, hvad skal man sige, han overlevede i et omfang, hvor han kunne fortælle om det her? Ja, bestemt. Og netop fordi han var neurolog, altså en neurokirurg, som selv havde haft det fuldstændig modsatte, at enhver nærdødsoplevelse er noget, der foregår inde i hjernen. Men han blev erklæret hjernedød, så det kunne jo altså ikke have foregået der. Så spørgsmålet er, hvor foregik det så?
det er jo også et spændende. Han har skrevet en meget, meget smuk bog, der hedder... nej, den kunne jeg ikke lige huske titlen, men han hedder Eben Alexander. Meget spændende. Men det vil sige altså, at den, hvad skal man sige, hjernedødserklæring, der bliver hæftet på ham, den er naturligvis foretaget af nogen naturvidenskabsfolk, som siger, at ud fra de parametre, vi kender til, sker der ikke noget i den her hjerne. Den er foretaget af hans egne kolleger på det hospital, han arbejder, det universitet, han arbejder. Og hvad har det, nu har du så læst bogen, fornemmer jeg, ændret i hans opfattelse af de ting, vi har stået og talt om her? Ja, han er jo fuldstændig forandret. Ikke? Altså, det bliver jo starten på et helt nyt liv for den mand, og det er noget af det, han skriver om i bogen også. Hmm. Lige til allersidst, da jeg spurgte her i begyndelsen af udsendelsen, hvad I ligesom hver især havde taget med jer af personlige overvejelser, der annoncerede du, at vi måtte se, hvad der kom til dig, Lars. Har du taget en tanke med, som vi lige skal runde her på falderæbet? Ikke andet end, det her, det er jo mit liv. Altså, jeg beskæftiger mig med det her på alle mulige fronter. Nu skal jeg til et møde i København, som handler om noget film, men det er noget film, som har med det her at gøre. Mm. Altså, hvordan registrerer man det her? Hvordan får vi nogle erfaringer, som kan registreres faktisk, så alle kan se, som andre også kan afprøve. Ja. Så derfor det, Anders lige taler om her, det mener jeg også er meget, meget essentielt og skelsættende for vores fremtid. Yes. Og så kan jeg da se, at der er tid til, at jeg måske lige kan komme med en lille tanke, som jeg går og gør mig, og den handler om, at jeg her for nylig på den anden side af årsskiftet faldt over en top 10-liste, som er lavet af de mennesker, som arrangerer det, der hedder TED Talks, altså videnskabelige, både åndsvidenskabelige og naturvidenskabelige foredrag på et kvarters tid ad gangen. Arrangørerne har simpelthen lavet en top 10 over de 10 TED Talks fra 2018, som de synes er de allerbedste, og dem har jeg siddet og set nogle stykker af. Der er alt om lige fra Özlem Cekic's venskabskaffe til hvorfor vi bør slukke for vores sociale medieprofiler, og noget om, hvordan menneskeheden har udviklet sig indtil nu, og hvordan man kan håbe, at den kommer til at udvikle sig de næste par millioner år. Der er en meget, meget interessant skotsk filosof, McCaskill hedder han, som fortæller i 15 minutter om det. Så det vil jeg gerne bringe opmærksomhed på. Det er altså 15 minutters foredrag af utrolig høj kvalitet, som jeg synes, at alle tror, at alle kan få noget ud af at kigge på. Og så er der simpelthen tanket op. Supertanker er ved at nå vejs ende for i dag. Lars Muhl, mystiker, forfatter, blandt andet til bogen Lyset i et menneskes hjerte, som udkom i efteråret, og instruktør på filmen Seeren om Kaldemose Segyr, som vi har talt om i programmet i dag. Tusind tak, fordi du kom. Tak, selv tak. Og Seeren, altså filmen, er faktisk på turné for tiden, så hvis man går ind på larsmuhl.com og finder kalenderen derinde, så kan man se, hvornår den spiller på et lærred nær dig. Den er i Frederikssund i dag, og i Hillerød på onsdag, den turnerer frem til den 2. april. Og tusind tak også til dig, Anders Dræby, filosof, idehistoriker og eksistentiel terapeut, og også forfatter, blandt andet til bogen Livskunsten, som udkom sidste sommer. Tak fordi du kom. Tak. Og endelig stor tak til dig, kære lytter, fordi du lyttede med. Genlyt eller anbefale til andre, hvis du har lyst. Det er simpelthen så skønt, når der kommer nye lyttere til, og der især hvis de lytter med, fordi deres venner har anbefalet at gøre det. Den her udsendelse kan genhøres på dr.dk/supertanker eller hentes som podcast fra dr.dk/podcast. Og hvis du selv har supertanker af den ene eller den anden slags, så er de velkomne, og de kan muligvis finde vej ind i programmet, hvis du skriver en mail til redaktionen på supertanker@dr.dk eller skriver et materielt brev til Supertanker, DR, Olof Palmes Allé 10-12, 8200, Aarhus N. Programmet i dag var tilrettelagt af mig. Jeg hedder Carsten Nordmann. Mette Willumsen er redaktør. På genhør i næste uge. Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/p1. Det giver mening.